Forestil jer verdenen i 2050. Jordens gennemsnitlige temperatur er steget med 4 grader. Den arktiske permafrost forsvinder i Sibirien, og området når smeltepunktet, og derved frigøres hundreder af milliarder tons metangas og kuldioxid. Indlandsisen omkring Nordpolen smelter, og Arktis blev åbent hav for første gang i mindst 3 millioner år. Kysterne vil være i konstant forandring. Hele landområder og øriger forsvinder i havet. I Europa breder nye ørkener sig i Italien, i Spanien, Grækenland og Tyrkiet. I Schweiz vil sommertemperaturen måske nå helt op på 48 grader. Europas befolkning kan blive tvunget til at vandre nordpå. Antallet af mennesker, som presses væk fra kystområder, vil stige med 25-40 millioner. Antallet af mennesker, som risikerer hungersnød, stiger med op til 400 millioner. Endnu flere millioner udsættes for mangel på ferskvand. Forestil jer, at vi bliver nødt til at leve i bilernes os, fordi menneskeheden bliver så tæt på grund af flugten fra syd til nord, og at hver gang vi skal ud af døren, bliver vi nødt til at lytte til nyhederne og vejret, for at høre, om der er en orkan eller tsunami på vej. Store bølger af vand vil skylle ind over os, og monsunregnen vil komme til Danmark og oversvømme det hele. Så hvis I vil have alt det, jeg lige har fortalt, ikke skal ske, så skal I tage initiativ og gøre noget. Og så skal I lytte til Marius og gøre, hvad han siger.